hvordan skal vi så forholde os til den her verden og de dynamikker og de forandringer, som opstår i den. Det kulturtidsskrift, der hedder Kulturo, eller Kultururo, havde et nummer for, her for et par måneder siden, hvor de kiggede tilbage til nullerne og spurgte om, hvad karakteriserede nullerne. Og efter deres mening, så var nullerne, altså det første 10 år, karakteriseret ved, at spindoktorerne fik en meget stor indflydelse, men i det hele taget manipuleringen af den offentlige mening, det at styre den offentlige mening og styre mediescenen, og at i den forstand selv branding og det biografiske fik en meget stor vægt, men også at forskydningen mellem privat og offentlig var meget karakteristisk for de første 10 år, og det var præget af en form for narcissisme. Og hvis jeg skulle tilføje min, set fra min position som en, der arbejder på byscenen, så vil jeg sige, at en af de helt afgørende ændringer i de første 10 år har været, at fra at bystrategier og byplanlægning har set sig selv traditionelt i efterkrigstiden, da byplanlægningen voksede sig stærkt, som noget, der ligesom prøvede at skabe nogle vilkår for nogen, der boede et bestemt sted, altså så på, hvad er der for nogle behov, og forsøgte at opfylde dem, så er scenen totalt ændret til, at alle større byer i hvert fald ser hovedformålet som et spørgsmål om at sælge sig selv på det internationale marked, altså gøre sig attraktive for international investeringskapital, gøre sig attraktive for turisme, gøre sig attraktive for tilflyttere, vil at mærke velhavende tilflyttere. Pointsystemet passer helt fint ind i det der. Og vi altså har oplevet en form for politisk marketing, men i høj grad også en form for arkitekturmarketing og arkitektmarketing, arkitektbranding, men også en høj grad af fragmentering og polarisering af den verden, vi opererer i. Men for mig at se også som noget meget vigtigt, at vi havde i mange år vendet os til at have en faglig diskurs, altså en diskurs, som i hovedsagen var fyldt ud, og hvor deltagerne var arkitekter og tilknyttede faggrupper, og vi i høj grad er blevet bragt ind i en situation, hvor det er mediediskursen, vi skal deltage i, det er dens regler, der bestemmer rammerne for den måde, vi arbejder på. Og man kunne jo altså tilføje, at lige så vel som man kan tale om design and drugs, når man meget bevidst udvikler et kemisk produkt med nogle helt bestemte effekter, som er efterspurgt på misbrugermarkedet, at så taler man også om design and food i dag, altså at man meget bevidst ved hjælp af undersøgelser udvikler nye fødevareprodukter. Man kunne så vel tale om design and politics, design and cities, design and life, design and planning og design and architecture, som noget, der i meget høj grad er bestemt af meget specifikke undersøgelser af, hvad der ønskes i øjeblikket på et marked. Alt det her kan vi jo så stille os op som glade, traditionelle danske arkitekter og sige, at det er også for galt. Og den mener jeg ikke, vi kommer ret langt med. Altså det her, at vi er nødt til at lege med de rige, det er et vilkår. Vi kan synes, det er synd for de sorte, og dem er der altså en del af, inklusiv Canada, på den her, inklusiv Australien, men det er jo nogle gange de vilkår, vi har med at gøre i det store hele. Og vi kan også sige, at det her med det samme og det særlige er et vilkår, som vi i en eller anden forstand må lære at operere i. Men det kræver ikke nødvendigvis, at vi opererer fuldstændig gnidningsløst og uden at tænke os om under de der vilkår. Og det er der, jeg vil påstå, at hvis vi skulle skærpe vores debatposition, men i virkeligheden også skærpe vores arkitektur og gøre den mere interessant, både nationalt og på det internationale marked, så handler det for mig at se om, at forstå og styrke modstanden i den lokale kontekst. Altså at skærpe evnen til at læse det urbane landskab, forstået både som et kulturelt, socialt og økonomisk landskab, og også et arkitektonisk landskab. Altså den udstrækning, vi er i stand til at skærpe vores egen læsning og udbrede den der læsning og udbrede diskussionen om, hvad er det egentlig, der er på spil af værdier og processer og modstande i det der landskab. I den udstrækning kan vi også skabe både en mere relevant nogle mere relevante bymodeller og byomdannelse og en mere relevant arkitektur og mere interessant arkitektur, vil jeg påstå. Påstand nummer et. Og jeg vil jo altså sige, at sådan nogen som Lundgaard og Tranbergs hus dernede på hjørnet, for mig at se, er en meget sikker læsning af det københavnske landskab, fordi man altså begynder med et fuldstændig absurd, overset og mishandlet sted, og formår at faktisk få sat et punkt af, som giver byen en helt ny værdi på det der sted, men som også relaterer sig og fortæller en ny historie til hele den ikke særlig vellykkede havneudvikling, der har været på den side.
Og jeg vil også mene, at Nordhavnsprojektet for mig at se er en relativt sikker læsning, eller ikke bare en relativ, men en meget sikker læsning af det potentiale, der ligger i det københavnske bylandskab. Altså at man i den her sidste store mulighed for at udvide København, både skaber nye rekreative landskaber, skaber meget, meget sammensatte bymæssige muligheder, og får den eksisterende by til at fungere på en ny måde. Det er for mig at se en både nødvendig, men også en meget sikker og meget perspektivrig læsning af et landskab. Og man kan sige, at vi har haft sådan nogle succeshistorier som den her, som har skabt nogle nye typer af bymæssige rum, som faktisk alene i kraft af at lave sådan en tilføjelse, har fået store dele af Amager og store dele af København til at fungere på en ny måde, i kraft af, at der er opstået nogle nye offentlige rum. Og vi kan gå tilbage til vores gamle helt, eller hvad vi nu opfatter ham som, og sige, at Kohlhaas jo med sit, eller i hvert fald UMA, det var vist nok, det gik til, der tegnede projektet, med sit Mélenchonard-projekt, altså faktisk var den første til at give et bud på, at det urbane landskab må være, og læsningen og forståelsen af det må være forudsætningen for at skabe en ny arkitektur. Det var den ene påstand. Læsningen af landskabet og dermed opgraderingen af den modstand, som kan kvalificere arkitekten for arkitekturen og rive den ud af dens homogenisering og glathed. B. Det handler i vid udstrækning om at acceptere, at den måde, vi i hvert fald i den vestlige del af verden, i den udbyggede del af verden, arbejder på, er i byens bagsider. Og der er en lang tradition for, at det er meget sjovere, og den styrkes i høj grad af den mediebevidsthed, der ligger på det, og arbejde på forsiderne. Men det, der altså gør det muligt at forny vores by og få den til at fungere på den anden måde, det er at gå ind i det der bagsider, gå ind i de industrielle områder, gå ind i alt det der overset og få det til at fungere på en ny måde. Og hvis vi ikke evner at gå ind i bagsiderne og acceptere dem som bagsider og få den til at fungere på en ny måde, så evner vi ikke at være rådgivere. Der er mange, den viser sig over alt det her Milanos plan for udvikling, som er i gang i øjeblikket, men alle de der steder er det bagsiderne. Det er ikke de sofistikerede steder, der bærer udviklingen, det er bagsiderne, der bærer udviklingen. Og det er dem, vi skal være i stand til at håndtere. Og det fører mig frem til den tredje påstand, at det er afgørende, det var Kent også inde på, at vi som stand, det kan der være andre, der er uenige, fastholder evnen til at lede sammensatte teams, som kan håndtere komplekse opgaver og forstå komplekse landskaber og kontekster. Altså hvis vi ikke kan udvikle os til at varetage den der ledelse, vi kan ikke varetage ledelsen af den her type opgaver alene som arkitekter. Vi ved allerede alle sammen, at der dannes enormt store komplekse teams omkring de her opgaver, men hvis vi ikke er i stand til at tage en ledende rolle i den der, så mister vi vores betydning og bliver designarkitekter efter min opfattelse. Det var altså et skældsord. Med henvisning til den design politics. Og det drejer sig om, er i høj grad at acceptere og forstå kvaliteten i de udviklede systemer. Det her diagram, der viser, hvordan naturlige systemer udvikler sig til større kompleksitet. Hvis vi ikke evner at agere og både forstå den store kompleksitet i de urbane landskaber, og evner at tilføre en endnu større og vigtig kompleksitet, der gør dem til succesfulde kulturelle aktører på national scene, så kan vi ikke fungere som rådgivere. Så hvis vi ikke kan det, så kan vi godt tage hjem. Vi står altså i en eller anden måde, kunne man sige, i den her totalt karikerede med de her to overskrifter, men vi står mellem en tradition for det velmenende, altså the peaceful path to real reform, Ebenezer Howards udsagn om havebyen, og vi kunne påstå, at vi står, hvis bagmand får ret ved the violent road to increased conflicts and permanent conflicts. Hvis vi ikke evner at intervenere i de kulturelle og sociale landskaber, og netop i grænsezonen mellem dem, som får dem til at fungere på en anden måde, så kan vi heller ikke fungere andet end som glatte rådgivere for de aktører, der kun opererer i de segregerede områder. Det her det stod i det samme nummer af Politikken, som jeg tog det andet, at der var en bekymret musikprofessor, der sagde, at musik engang var en del af dannelsen, i dag er det et forbrugsgode i et samfund kun optaget af konsum. Og vi kunne jo sige, at arkitekturen i en vid udstrækning er i den samme rolle, og så kan vi jo spørge, er det sådan et ak ja, der var engang, eller er det noget, vi kan placere os i forhold til? Nå, her mangler nogle overskrifter, det var ikke så godt, for her skulle komme alle de kloge ord. Det var ikke så godt. Der stod nogle kloge ord ovenpå.
Jeg tog det her citat af, Jørgen Lund, som også var fra den samme avis. Det var et dogmeregel, at jeg kun måtte bruge udklip fra en avis. Og Lund, han snakker om, hvor hurtigt sproget egentlig ændrer betydning og optager nye vendinger. Og i den forstand kan man sige, at det er også et vilkår for den scene, vi arbejder på, at arkitekturen optager nye former. Men det, der så skulle stå ovenpå, og det må jeg så sige nu, det var, at det kan vi kun, mener jeg, hvis vi arbejder bevidst som en helhed, som fag. Man kunne med danskhedens forkæmper hr. Krarup sige, at lige så vel som han taler om systemet politikken, det er ikke velment, så kunne vi tale om systemet arkitektur og sige, at hvis det her fag skal udvikle sig, så sker det kun ved, at både den enkelte arkitekt, det enkelte firma, branchen, institutionerne, tidsskrifterne, skolerne kan tilsammen, at det bringes i spil. For jeg vil påstå, at hvis systemet arkitektur, et ret forvrøvlet begreb, formår at arbejde, så formår vi også at udvikle og påvirke debatten om, hvordan arkitektur skal diskuteres og ses, hvordan byer skal diskuteres og ses. Hvis vi ikke gør det, så er vi totalt i lommen på de store investorer, og så bliver vi producenter af den glatte arkitektur. Det var den meget, meget moraliserende afslutning.